Jeg arbejdede som elev i en blomsterbutik, og der var en gammel mand, der var budbringer og leverede blomster til vores kunder. Og i starten synes jeg, han var sådan en hyggelig morfar-agtig. Han gav mig knus, så synes jeg i hvert fald, det var sådan morfar-agtigt. En gang så rørte han ved mit bryst, men jeg opfattede det som et uheld. Men så en dag hiver han fat i mig og begynder at røre ved mine bryster og mine baller og prøver at kysse mig på munden. Og jeg vemmes helt vildt og får ham skubbet væk. Og så begynder jeg bare at ryste over hele kroppen. Jeg siger til en kollega, at det er et mindre epilepsianfald, fordi jeg tør ikke fortælle det til nogen. Jeg frygter, at der ikke er nogen, der vil tro på, hvad der lige er sket. Samme aften, der bryder jeg så fuldstændig sammen og fortæller det til min kæreste og min familie. Dagen efter kontaktede min fagforening, og jeg stoppede som elev og fik aldrig færdiggjort min uddannelse.